Vi har lært, at Guds vrede er virkelig. For Guds vrede åbenbares fra himlen, som der står i Romerbrevet kapitel 1, vers 18. Men Kristus tog den vrede på sig, døde og stod op. Og han kommer igen, ikke som den lidende tjener, men som den retfærdige dommer. Han, som skal komme og dømme levende og døde, som Paulus skriver til Timotheus. Så vi lever ikke i frygt, men i håb. For den, der tog vreden, bringer nu frelsen. Per hilsen for Frelseren for enden på vor jord. Vil nu for din frelse. Jesus, fuck! Okay, jeg ringer til Mona lige en smule. Okay. Jesus Christ. Hvad så, Luther? Simone, jeg har syndet. Fortæl den, Queen. Nej, altså, jeg har kørt Jesus ned. Spørg os. Men Jesus har den lækker ned for barn. Nej, altså Jesus Kristus fra Bibelen. Altså, jeg kommer jo i helvede for det her. Jeg vil ikke tage så alvorligt. Men girl, jeg har lært, at hvis du laver det der ned på noget, så sådan, bliver dine synder vasket væk. Men du er sådan fucking down bad for kristendommen, så tror du ikke, at Gud kan se, at det var en mistake, og så kan han lave det der tilgivelse type shit. Jeg ved det ikke, Simone. Girl, bare til nadver i morgen, så kan jeg give dig en ride hjem fra kirken efter. Jo. Okay, ses. Luther! Det er da Jesu Kristi legeme. Det er da Jesu Kristi legeme. Det er da Jesu Kristi legeme. Det er da Jesu Kristi blod. Det er da Jesu Kristi blod. Dette er Jesu Kristi legeme og blod. Ærligt, fuck, hvad der sker for dig? Jeg ved det ikke, Simone. Altså, jeg bliver fucking sindssygt seriøs. Girl, snak til mig. Hvordan? Det er bare, altså, det er siden jeg kørte Jesus ned og alt det der. Altså, jeg begyndte at se ham og sådan... Se hvad? Nej, ikke på den måde, Simone. Altså... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med. Ja, altså, har du taget kronisk skade eller sådan noget? Forstår du ikke? Jeg ved det ikke. Nej, du forstår det ikke, Simone. Det, altså, jeg er ved at gå totalt panikseriøs. Hvad? Oh my god. Oh my god, Gud ringer til mig. Altså Gud, så fuck Simone, altså hvad gør jeg? Altså, det er jo chill, tag den, det vil du gerne. Jeg kan jo ikke risikere det for fuck, altså. Okay, det er fint, jeg lægger på, det er okay, det er fint. Det er fint, det er ordentligt, det er okay. Det går, det er okay. Chill. Så, goddammit. Fuck, Gud skriver til mig, altså hvad fuck sker der for fuck? Okay, Simone, please om til siden, jeg er på kvalme, jeg kan ikke tænke, please, jeg kan ikke. Okay, girl, chill. Sker for dig, er du okay? Altså, jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg bliver fucking sindssyg. Jeg forstår ikke, hvad der kunne ske. Altså. Gud? Jo, ja. Hvad
står lige sådan her. Jo, hun gør. Jo. Gud, er det dig? Det kan man vel godt sige. Alt der er mig. Og jeg er alt, der er. Gud, du må tilgive mig. Jeg ved godt, jeg har syndet. Hør, Maria. Jeg ved, hvad du har gjort. Og hvad du har gjort ved min søn. Og jeg vil bare sige til dig, at vi to, vi er good. Virkelig? Nej, er du dum? Det var en test, din idiot. Men Gud, hvad skal jeg gøre? Altså, jeg ved godt, at det er en forfærdelig fejl. Men, altså, jeg vil ønske at klare det op. Maria. Du er blot et menneske. Du bliver tilgivet. Men vi lever ikke i frygt. Vi lever i håb. Og frelseren, han kommer tilbage. Det er jeg virkelig glad for. Altså, jeg vil gøre alt. Så spørger jeg dig nu, Maria. Vil du i pagtens brud give et øje for et øje? En tand for en tand? Jeg har det virkelig særlig godt. For intet hjerte skal gå berømt. Hun snap chatter sin chocha. Hun er varm, hun er klar, ja hun drøber. Hun tager min pik i munden og savler på min klunker. Lægger spiser en spise, er du dum, bror den dufter. Hun gør mig skør, giver mig de lyster. Ryster med gøtten, lak hun leger med sin bryster. Hun er flyvende, det er fantastisk, hun elsker at sætte sig med sin fisse i mit ansigt.